Ja, se lige hvad jeg har fået fat i. Det er sgu meget fedt. 50 kroner. 50? Har du virkelig råd til det? Ja. Skrid! Nå, jeg skal lige hjem. Ja, jeg glæder. Hej! Hey! Ikke noget, som der rager dig. Du sælger kast, tager has og ryger. Jeg er ligeglad. Må jeg se. Okay. Okay. Man kan dø af det. Er du klar over det? Ja. Og så mega ondt. Du hænger godt rigtig nogle tynd, tror du gør. Og jeg kan ikke holde den meget længere. Er det ikke din pligt at redde mig? Nej, det er ikke at anholde dig. Jeg ringer efter ambulancen. Ambulancen er bare. Hallo, jeg har brækket benet, tror jeg. Du tror, du har. Så desværre. Jeg er ikke helt enig. Yeah. Ej, men du har ødelagt optagelsen. Upsi. Det havde jeg ikke tænkt over. Ej, men er din ko. Ej, sorry. Åh.